sammen, Emilia her. I dag vil jeg vise jer alle mine fodboldskills. Altså, det vil sige pokaler, medaljer, diplomer, alt sådan noget. Jeps, kommer her. Så kører man det lige heroppe fra. Der har vi lige på fodboldskole, altså kommer ned. Og så kommer det til det her. Og det allervildeste er det alle denne her flotte pokal, som er for Vildbjergkamp. Nå, det var vist det for denne her gang. Jeps. Husk at abonnere og subscribe. Woohoo! Woohoo! Jeg har fået en YouTube-video. Farvel.